Når jeg fotograferer, så plejer jeg egentlig bare at tage ud, og så ligesom gå lidt på opdagelse, og så bliver jeg fanget af nogle bestemte ting, bliver meget fanget af nogle former og farver. Jeg har egentlig altid været ret interesseret i fotografi. Jeg kan ikke helt huske, hvordan det egentlig er startet. Jeg har altid leget med mine forældres kamera, og så fik jeg mit eget i konfirmationsgave. Så jeg har altid lidt fotograferet. Og så tror jeg rigtigt, at det sådan tog fart, da jeg tog på højskole og havde fotografi der. Det fotografiet giver mig, det er, at jeg ligesom har en mulighed for at gå ud og lave noget kreativt og gå på opdagelse. Og jeg så kan komme tilbage hjem og redigere det, jeg så har taget, og ligesom gå helt ind i mig selv i den her kreative proces, som jeg synes er virkelig fedt. Hvis jeg skulle give et råd til en, der skal begynde på at fotografere, så ville det bare være at bare springe ud i det og gøre det.